Jeg kunne måske fægte lidt med rekvisitten. Jeg kunne måske også tage koklokken, der er blevet stillet frem til mig derom. Den tager jeg frem, hvis I begynder at klæde jer. Så bliver der koklokke solo. Det skal I bare være klar på. Alright. Uden sukker, uden fløde, ugens uundgåelige. Det går sådan her. Det går. Det går. Det går. Det går. Det går on and on. Jeg ligner en ovn med tiks i mit fjæs klokken 6 om morgenen. Jeg skal have kaffen og have straffet toilettet, og indtil da, sprog på sættet. Jeg er ikke en morgenstjerne, men lad mig indtage en lille swat, så får jeg reflekser som en ninja. Hjerneceller bliver til kampklare tropper, for øjne så store som kaffekopper. Klar til at møde den rå virkelighed. Ingen flød, bare blå cykel ned i løgneren, fordi så får aben øjen, og så kører det gamle maskineri på flaget endnu et døgn. Det er kampen for at vågne op. Det er dampen fra en kogende kop. Og latte og olé er ikke groovy. It'll take a black one to move me. Jamen den er surt af kur, og den er we shell out. Den skal være sort. Fløde og sukker, det er sell out. Sort som en panter. Sort som slander til på sort arbejde. Sort som Knight Rider. Sort som piloten i en TIE Fighter. Sort som pletterne på Kongo. Sort som alle andre end Tintin i Kongo. Sort som en afro, så sæt den kop på. Black Power. Op med nævn stemmer. Black Power. Det ser pisse godt ud. Også de blegefri, det må også godt. Black Power. Ja man, det er mærke den sorte magt. Black Power. For jeg er en hvid mand, fanget i en hvid mands krop, men jeg har en sort sjæl, så heldig. Jeg hælder og bæller, lige indtil jeg skal slafen. Ved godt hvad jeg vælger, hvis det er konen eller kaffen. Alt det gas som at det er gift, det er gas. Det får mig på toppen som et skiliftpas. Og når jeg får en sekretær, står der kun én ting i hendes schema. Hæld kaffe til mig. Og når folk ringer, siger hun fuck af. Han er midt i en af de 5 daglige bønner vendt mod mokka. Men indtil det sker, er det en selvhenter. Jeg består af 4 elementer. Kvart kød, kvart knogler og 2 kvart af kaffe. Så er jeg op og kører som en heldig blaffer. Når jeg skal være på i 24 timer, ligesom Jack Bauer. Det er Black Power. Yeah. Black Power. Hvis ikke man kommer op med nævn, så skal man danse lige sådan, som jeg gør. Black Power. Se, det var fandme en trussel, der virkede. Black Power. Black Power. Og nu den svære. B-boys og B-girls og B-mennesker around the world. Og til alle mine hulvenner med gule tænder. Rest den bøn, hey, jeg kalder Svend Borg for Slemmborg. Lad være at føle dig dum på dit gymnasium. Det er dejligt at se dem, der er nede med Per. Og dem, der ikke gider at gøre sådan her, de må være 3. gear. Jeg kender typen. Man får kun det ud af livet, men sætter ind i det selv. Mine damer og herrer, I er så smukke og så sexede og lidt småarrogante, men det gør bare, at der er noget at kæmpe for. Jeg har stadigvæk 2 numre tilbage, og jeg har koklokken. Der er et problem med, at jeg er så unge og smukke, det er, at jeg selv kommer i tanke om, at jeg ikke er nogen af delene. Så nu vil jeg gerne lave en nummer om et traume. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, nu siger jeg det bare alligevel. Der skete, det er en dejlig sommerdag, lige pludselig så... Ja, så blev jeg 30. Jeg har lavet en sang om, den er opkaldt efter min yndlingsrapper Old Dirty Bastard. Nummeret hedder Old 30 Bastard. Og det er en blues. For jeg er lige fyldt rundt. Nu kan jeg endelig sige, dengang jeg var ung. Hvad er forskel på før og nu? Før var juhu, og nu er boo. Ja, jeg er lige fyldt rundt. Nu kan jeg endelig sige, dengang jeg var ung. De siger 30'erne, det er de nye 20'er. De lyver. Fra nu af kan du kalde mig Old 30 Bastard. Opfindelse den tidsmaskine, der haster. Forfaldet i kroppen er for længst begyndt. Jeg har klippet mig skaldet, fordi at toppen er tynd.
20'erne, det var bitches og drugs. Mit nytårstids forsæt er fitness og botox. Har en junkie-ting og en kondi, der herring. Jeg fyldte 30, og min BMI er der omkring. 6-pakken kan du kigge i krakken efter. Og mine tændinger, de starter om i nørkenmester. Og alt mit nye tøj er tweet. Jeg hører stadig rap, men det er blevet så højt, det der beat. Og når det kommer til kvinder, har jeg ikke fantasier mere. Jeg har minder, og altid ondt et eller andet sted. Og når man sætter sig ned, så siger man lyd. Frygten klokken er fucking svær at snyde. For jeg er lige fyldt rundt. Nu kan jeg endelig sige, dengang jeg var ung. Hvad er forskellen på før og nu? Før var juhu, og nu er boo. Ja, jeg er lige fyldt rundt. Nu kan jeg endelig sige, dengang jeg var ung. De siger 30'erne, det er de nye 20'er, men de lyver. For i 20'erne, der kan man se sig som en spasser. I 30'erne skal man først finde en børnepasser. I 20'erne, der er det ildvand hver lørdag. I 30'erne, sildvand hver lørdag. I 20'erne, der er det Leo i stævnen af Titanic. I 30'erne, midtvejs panik. 20'erne, det var bitches og drugs, eller det har jeg vist sagt. Min hukommelse sucks. I 20'erne smiler du, når nogen trykker optag. I 30'erne prøver du at dække din dobbelthage. I 20'erne er 69 og fælles afslutning. I 30'erne der er det en pizza efter putning. Til alle de nye rapper, der er så unge og så pæn. Skynd jer op i skud, ellers er det sådan her i VN. Jeg er midt mellem fri, fresh og fly, og før fed og færdig. Jeg er 30 og total ærlig. For jeg er lige fyldt rundt. Nu kan jeg endelig sige, dengang jeg var ung. Hvad er forskellen på før og nu? Før var juhu, og nu er boo. Men ligegyldigt om du 30 eller 20 eller 10 eller 5. Yeah, vi er i Slemborg. Det er i Slemborg, vi har hjem. Lad mig lige tjekke det her. Til alle de unge, der ikke er 30 endnu, sig juhu. Og til alle de tunge, der er fyldt 30, sig boo. Til alle de unge, der ikke er 30 endnu, sig juhu. Og til alle de tunge, der er fyldt 30, sig boo. Yes, sådan. Så er jeg blevet buet. Skide godt. Det fungerer heller ikke. Mine damer og herrer, så bliver jeg simpelthen nødt til at tage den ældste entertainment-taktik i brug. Så nu vil jeg gerne synge en sang om sex. Vi kan kalde det seksualundervisning, for at få det til at passe ind i pensum. Det handler om den lille forskel på mænd og kvinder. Den lille forskel er, at kvinder har væsentligt mere blod i kroppen, end mænd har. Mænd har ikke blod nok, så derfor kan vi ikke transportere det hele rundt, så der er kun enten den ene eller den anden bevidsthed, der virker. Aldrig samtidig. Så det her nummer, mine damer og herrer, det handler om en samtale mellem hjernet og hjernen, som godt kan få det til at gøre ondt i hjertet. En samtale, der ikke kan foregå i virkeligheden, men i poesiens verden med eller uden koklokke, der kan alting ske. Nummeret, det hedder Iron Man. And it goes a little something like this. And it goes a little something like this. Bum, bum, dee-dum, bum. Det er et dansenummer. Man må selv vælge, hvilken lægemsdel man vrikker med. Bum, bum, dee-dum, bum, bum, dee-dum, bum, bum, dee-dum, bum. Musikken er så høj, man burde have høreværn, men den overdøves af min hjerne og mit jern. Mit hjerne og min hjerne har en diskussion, mens jeg står her lige midt i diskussionen. Min hjerne synes, at musikken er monoton, og pigen ligner jøden i reklamen fra Sonofon. Mit hjerne synes, at musik er kanon. Den er kanon. Eller ladies i lokalet burde blive min kone. Hjernen siger, chill, vi er lige kommet ind. Hjernen siger, du skal lige med over til hende. Hjernen siger, hende der, hun ligner en panda. Det er mig, der skal rode med, hun ringer på mandag. Hjernen siger, sorry Hjernen, du er et fjols. Hendes røv ligner Nicole's fra Pussycat Dolls. Hjernen siger, at du er så sexfixeret. Jeg har skabt dit blik er pixeleret. Og hjernen siger, jep, men se de baller. Efter 12 er det genitialerne, der befaler. Og hjernen siger, pas nu på det weekend. Det kunne ende med en Danish mother seeking. Hjernen siger, ikke mere, det handler. Normalt vinder hjernen.
men sprutten forvandler. Jan vil træk, Janne vil hive. Hvem tror du vinder, når begge er stive? Det er det mands kamp mod sin egen krop. Når han er på klub, eller når han er på job, eller bare lige fra, han står op. Janne slås indtil Janne siger stop. Det er det mands kamp mod sin egen krop. Når han er på klub, eller når han er på job, eller bare lige fra, han står op. Janne slås indtil Janne siger stop. Og igen, dance break. Hvis ikke man har så mange gode idéer, så følg instruktionsvideoen. Jeg kan godt lide albuen. Det er helt valgfrit. Sidste vers for i dag, Slambo. Hvis du har problemer, så er det synd for dig selv. Hvis du ikke kan afslutte det, så skal du ikke begynde. Helt med, og jeg får lyst til at nynne, at du for dum, så fik du gennemført endnu en Ironman. Ja, den var hård, men det er sådan, det går ned i Slamborg. Vi skal ikke drikke øl, vi skal bare sende en venlig tanke til MC Smølf. Det her det er en kamp, hvor vi har en krop. Når han er på klub, eller han er på job, eller bare lige fra, han står op. Janne slås indtil Janne siger stop. Det her det er mands kamp, og sin en krop. Når han er på klub, eller han er på job, eller bare lige fra, han står op. Janne slås indtil Janne siger stop. Tusind tak, Svendborg. Må jeg lige høre alle fra første gang, har I haft en okay 75 minutter med mig? Må jeg lige høre, har I haft nogle okay 75 minutter med mig? Og her kommer den endelige afgørelse. 3.G, har I haft en okay 75 minutter med mig? Tak til K-klokken, den er skyld det hele. Svendborg Gymnasium, 1000.